Kære venner. Hej. Jeg har hørt rygter omkring, at der var et ønske i klassen om en workshop omkring, hvordan tilgår vi den her diskussion eller kommunikation på tværs af køn. Og selvom jeg ikke har mulighed for en full-blown workshop sammen med jer, så har jeg mulighed for at lave en kort video til jer, som I med fordel kan bruge i forhold til i morgen til workshoppen Health Tech Camp på Sofiendalsvej 60, 9200 Aalborg Sydvest. Så jeg har lavet en video, som er inddelt i 3 dele. Vi snakker om personlighed, vi snakker om faglighed, og så snakker vi om energi eller aura. Vær sikker på, at du bliver her til slutningen af videoen, fordi jeg har en meget vigtig pointe til dig i forhold til i morgen. Så let's go. Nummer 1 tænkte jeg på, at det ville være meget vigtigt at snakke om personlighed. Og i forhold til personlighed er der rigtig meget her i 2025 omkring at hvile i sig selv. Og det er attraktivt at hvile i sig selv og have høj selvtillid og have høj selvværd. Men hvad betyder det i virkeligheden at have høj selvværd eller en god attitude? Om det er 2025 eller om det er 1866, ud fra mine studier og fra mine analyser omkring feminin og maskulin energi, og hvad det er, der gør en mand attraktiv. Der er ekstremt meget, der handler om groundedness. Og det her med polariseringen mellem den feminine energi og den maskuline energi. At være grounded. Hvad betyder det at være grounded? Jamen, al den energi, som ligger afventende, latent i dig, den behøver ikke være hele tiden op og flagre hele tiden. Den tålmodighed og ro, den stabilitet, som du har som mand, betyder ekstremt meget. I en verden, hvor alt er så ekstremt dynamisk, alt bevæger sig, alt trækker dig i alle forskellige mulige retninger. Fedt groundedness, men det er også en fluffy koncept. Men der er et værktøj, som kan bruges for at blive lidt mere grounded. Og det er så simpelt som en vejrtrækningsøvelse i morgen, inden du starter. Det er at træk vejr ind, og så ud igen. Fordi I er på hjemmebane i morgen på Sofiendalsvej. Sygeplejerskerne kommer fra en anden bygning. De er meget ude af comfort zone, meget usikre på, hvad der skal ske. Andre studerende kommer fra Hobrovej. De er også meget usikre. Vi har vores bygning, og I har også jeres faglighed at falde tilbage på. Så det var nummer 1. Personlighed. Nummer 2 har jeg valgt at tage som faglighed. Og jeg synes, det er et dejligt punkt, det her. Fordi I er automationsteknologer. Det er det, vi identificerer som fagligt. Og det handler om, at vi er gode til simpelthen det her med industrielt udstyr. Det er robotter, det er sensorer, følere, det er nogle HMI'er, det er kommunikation mellem dem, det er nogle diagrammer. Prøv lige at tænke, alle de her ting, det er nogle aspekter, som de andre studerende og studinder ikke er gode til. Så det er jeres place to shine. Selvom du personligt ikke er 100 meter mester eller master i alle områderne på uddannelsen, så er du stadigvæk 5-10 skridt foran de andre uddannelser. Så lad være med at tvivle på dig selv i morgen, fordi du er meget foran de andre i forhold til lige præcis det her punkt. Så stol på dine egne kompetencer lige i morgen. Det er tiltrækkende, når du kan noget, og når du nørder med noget. Det er virkelig tiltrækkende for den anden køn. Og så skinner du med en anden selvtillid og selvværd, når du snakker om teknologien. Jeg er ikke i Randers, jeg er i Aalborg Øst. Nummer 3.
Nummer 3 har jeg valgt at sige aura eller energi. Og her har jeg et rigtig godt eksempel, fordi hvad er den energi, som du bringer til bordet, når du møder ind i en gruppe, i et lokale? Prøv lige at tænke på din egen klasse. Hvad er det for nogen energi, Andreas bringer ind til et værelse, til et rum, til en gruppe? Hvad er det for en energi, Frederik bringer ind i en klasse, i en gruppe? Hvad er det for en energi, Mads? Jeg ved, vi har 2. Men hver af de 2, hvad er det for en energi, Mads bringer ind, når han træder ind i et rum? Kan I mærke den? Der er sådan en aura, der er sådan en stemning, der kommer med hver af de her forskellige personer. Hvad er det, som du bringer ind i gruppen? Hvad kan du bidrage med for at gøre atmosfæren mere grounded, mere seriøs eller mere sjov? Hvad er det for nogen energi, Johan bringer ind i klassen, når han dukker op? Kan du forstå, hvor jeg er på vej hen? Nogle af de mest succesfulde mennesker, jeg kender, de har deres egen præg på, hvad er det for nogen energi, de bringer ind til rummet, og de rider med det. De bruger det til deres fordel. Fordi når du ved, at den energi, du bringer ind til lokalet, det er lige præcis det her. Selvom det tiltrækker nogen, eller selvom det skubber nogen lidt væk, det er stadigvæk deres aura, og det kan de godt rulle med. Det er deres egen. Det er min kerne. Det er det, som jeg roller with. Så det kunne være en øvelse for dig i aften, mens jeg er nede og træne, og du kan sidde og reflektere med dig selv. Hvad er det for nogle energi, jeg bringer ind? Hvad er mit aura? Der er kun 3 af de ting, som jeg super hurtigt kan komme til i forhold til, hvordan kan jeg shine i morgen på alle de her 3 parametre. Afslutningsvis, der er en ting, som jeg gerne vil nævne. Når du ved, hvad din kerne er, when you stay true to yourself, når du ved, hvad det er for nogle ting, som definerer dig som person, så er du faktisk også lidt mere sikker på, at det er den, jeg er. Og jeg behøver måske ikke nødvendigvis at tilfredsstille alle andre. Det har taget mig alt for mange år at være opmærksom på. Så yes, det kan være, at min aura, min energi, min faglighed, min professionalisme, min personlighed tiltrækker nogen, og det er fantastisk, og det har jeg da glad for. Det er jeg glad for, eller det har jeg da fantastisk med. Men på lige præcis samme tid, kan det push nogle andre mennesker væk. Og det er helt fint, den det gør. Det behøver ikke være alle sammen, der bliver tiltrukket af den energi og den person, du er. Og det er det, som gør dig ekstremt stærk. Det er det, der gør, at du står stærk i din egen personlighed og i kommunikationen. Forresten, hvis du kan give en god kompliment på noget, som bliver lavet godt i morgen, ikke noget i forhold til, du ser godt ud, eller jeg kan godt lide dit tøj, men hvis der bliver nogle ting, som bliver lavet godt i morgen, og hvis du spotter nogle seriøs god faglighed i en anden person ved siden af dig, husk lige at sætte nogle ord på det. Så bliver du måske den stærkeste i teamet, bare fordi du har gjort det. Det var de ord fra mig af, i mangel på en længere workshop, hvor vi kan sidde og snakke sammen. Det var min sidste ord, men inden jeg slutter af, så vil jeg sige, hvis ikke en af de stærkeste, men en af de virkelig stærke værktøjer, du kan bruge til at øge din kommunikationsskills i morgen på Health Tech Camp, det vil være at køre din curls no matter what.